Vi er i dag taget til Faaborg, hvor vi skal snakke med cheftræner for Faaborg HK, Thomas Ørnebro, om hvornår Faaborg HK startede, og om hvordan det er at være i klubben, og hvad deres forventning er til at komme i ligaen. Vi skal også snakke med Kasper Nielsen fra landsholdet. Hvornår startede Faaborg HK? Jamen, det er jo efterhånden en gammel klub. Jeg er faktisk ikke klar over, hvornår den startede. Jeg har jo kun været her i år, så jeg er i virkeligheden ny i klubben. Men holdet startede sådan for alvor at gå efter sådan tophåndbold for en 4-5 år siden. Så det er en ny satsning i den forstand. Hvor længe har du været træner? Jamen, det har jeg som sagt været i et år nu. Eller ja, i den her sæson, så det er jo faktisk kun lidt over et halvt år. Så det er lidt nyt for mig hernede. Inden jeg kom til Faaborg, var jeg i GOG og trænede deres herrer sammen med en svensker, der hedder Ulf Schäfer, i et par år. Og så har jeg været træner mange andre steder. Men i Faaborg har jeg kun været lidt over et halvt år nu. Hvor mange spillere er der i truppen? Jamen med de unge talenter, sådan lokale fra Faaborg af, så er vi faktisk 18 lige nu. Så det er en stor trup, vi har. Hvad er det bedste ved at være i klubben? Jamen, jeg synes, det er en god klub, fordi socialt er den enormt god, og det er hyggeligt og rart at være her, samtidig med, at det er en klub med store ambitioner. Det formår man at forene rigtig godt hernede i Faaborg, og det kan jeg godt lide. Hvad forventer du dig af sæsonen? Jamen, lige nu ligger vi nummer 2, og foran os har vi AG liggende, som jo er et meget dygtigt hold, og de fører desværre med 8 point nu, så de bliver svære at hente, men hvis vi bliver 2'er, så skal vi spille om oprykning til håndboldligaen. Og i og med, at vi har forstærket os med Kasper Nielsen fra landsholdet og mange andre dygtige spillere, så har vi også en ambition om at klare det her oprykningsspil og blive, eller rykke op i håndboldligaen til næste år. Så det er vores ambition. Hvornår regner I med at komme i ligaen? Ja, men det her oprykningsspil, det er sådan noget, der tager det meste af foråret her, hvis vi ellers kvalificerer os, hvilket det ser ud til lige nu. Ikke? Så forhåbentlig en gang i slutningen af maj eller juni, det skal helst være allerede i år. Så fra næste år af skulle vi gerne have håndboldliga hernede i Faaborg. Det er vores håb og vores drømme. Hvor tit træner I? Ja, men vi træner faktisk hver dag, eller alle ugens dage. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og så er der jo kamp i weekenden. Men 2 af dagene er det styrketræning, så der træner spillerne, dem der bor i Odense træner derinde, og dem der bor hernede træner her. Så vi er samlet 3 dage om ugen, hvor vi træner 4 gange. I dag om tirsdagen, der træner vi 2 gange, så holder vi lidt pause og spiser indimellem. Så der når vi 2 gange træning ned i hallen. Hvor mange kampe spiller I om året? Jamen i turneringen er der 26 kampe. Ikke? 13 hjemmekampe og 13 udekampe, som ligger i hele landet. Det er helt fra Nordjylland og til København. Der er ikke nogen bornholmske hold med lige nu. Men vi kommer også en tur til Lolland-Falster, så vi er rundt hele landet i løbet af sådan en sæson her. Så det er 26 kampe. Så kommer der også nogle pokalkampe, som vi skal spille på torsdag mod TMS fra håndboldligaen. Og det er jo sådan nogle knald- eller faldkampe, så der ved man aldrig helt, hvor langt man kommer. Så omkring 34 kampe, hvis det går rigtig godt. Og så kommer hele oprykningsspillet derudover, så vi ender på måske 40 kampe på et år. Hvordan er det at have en profil som Kasper Nielsen i truppen? Jamen, det er rigtig sjovt. Der er jo stor interesse omkring ham. Der har været mange medier hernede, og nu er infohuset hernede i dag. Så der har været enormt opmærksomhed omkring det, at Kasper han er kommet til klubben. Men der er også kommet en islandsk landsholdsspiller, som lige har vundet en bronzemedalje til EM, som hedder Ásgeir Hallgrímsson, som også har spillet i GOG tidligere. Og vi har et par grønlandske landsholdsspillere og mange danske ungdomslandsholdsspillere. Så der er enormt mange dygtige spillere i truppen, og der er Kasper selvfølgelig en af dem. Men han er en hyggelig fyr og sød og rar, så han er fin at have i truppen. Hvordan ser fremtiden ud for Faaborg HK? Ja, men det afhænger jo meget af, om vi lykkes med den her oprykning. Hvis vi rykker op, så ser fremtiden lys og fin ud. Så er der mange sponsorer, der gerne vil bakke op om det projekt hernede. Og rykker vi ikke op, så ser fremtiden egentlig også lys og fin ud. Men så er det måske ikke med profiler som Kasper Nielsen og Ásgeir Hallgrímsson på holdet længere. Så er det unge talenter, der skal bære det. Jamen, jeg siger tak for en show. Jamen, det var så lidt. Tak fordi I ville komme.
Jeg står nu her med Kasper Nielsen. Hvordan er spillet i Faaborg HK? Jamen, det er spændende. Det er sjovt at prøve at komme herned til sådan en klub med så god lokal opbakning. Nu er det her den første kamp, jeg spillede på hjemmebane mod Skive, og der var rigtig mange mennesker, der var mødt frem. Jo, så det var dejligt at se den opbakning, der er hernede i Faaborg. Så indtil videre er det dejligt. Hvorfor har du valgt Faaborg HK? Jamen, det gav mig jo en god mulighed for os at kunne deltage i min lille piges fødsel. Få styr på nogle af de private ting, der er også rundt omkring min personlighed. Og ikke mindst også mig en mulighed for at spille lidt videre i Danmark. Jo. Så det var en spændende mulighed. Hvad synes du om jeres træner? Om Thomas? Nej, jeg synes, han gør det rigtig godt. Og han er nogle af dygtige træner, som har mange år i sig endnu. Og jeg synes, han får mor at få nogle gode ting ud af folk her på holdet. Og må ikke også, han nok skal blive rigtig dygtig og få rigtig mange år videre i sig i karrieren som træner. Hvad er dine fremtidsplaner? Jamen, nu er jo planen, at vi skulle gerne rykke op med Faaborg her i denne sæson jo. Og så Faaborg kunne spille i ligaen fra efter sommerferien af jo. Men det er jo et stort mål, og nu må vi se, om det lykkes. Og så tager vi lidt derfra, så ser vi, hvad jeg skal bagefter. Har du en drømmeklub, du vil tage efter, hvis du... Jamen, hvis jeg kunne vælge, jamen, så er der selvfølgelig altid en drømmeklub. Men jeg har sådan lidt, nu må vi se, hvad der kommer af muligheder. Og hvordan det går her med Faaborg også lykkes i oprykningen, så er det også en ting, der kommer på tale, om man skal fortsætte her i Faaborg, jo. Det er jo klart jo. Men det er da også klart, at man kigger også mod udlandet, og nu ser vi, hvad der kommer af muligheder, og hvilke spændende muligheder, der kommer. Jamen, jeg siger tak for interviewet. Det var så lidt, og fortsat god dag. Vi siger nu farvel og tak her fra Faaborg. Efter et godt interview, og kaster bolden tilbage, og os, der gør det, er Niels Bakke og Frans Rosbjerg.